vi med Claus Bugge Hansen, idrætslærer på Rødovre Gymnasie. Først og fremmest vil jeg spørge, om du har lagt mærke til, at eleverne på Rødovre Gymnasie er blevet mere dovne i idrætstimerne gennem tiden. Ja, gennem tiden, det synes jeg måske godt, man kan sige. Men altså, om det lige er over de sidste 5 år, så det kan måske være lidt svært helt at se. Det kommer også an på meget, hvad for en klasse man har. Altså sådan, efterhånden kan man se, at nogle studieretninger, de er mere aktive og mindre dovne end andre er. Men generelt set over de sidste mange år, så synes jeg godt, man kan se, at der er lidt mindre engagement, lidt mindre aktivitet i timerne. Hvad så i forhold til, hvis man sammenligner en 1. G-klasse med en 3. G-klasse? Ja, men 1. G'erne, de er måske sådan lidt mere, de er lidt mere engagerede måske. At de også ved, at de kommer og gerne vise et godt indtryk til læreren, og så derfra fra starten af, så vil de virkelig gerne gøre det godt og være aktive. Og så kan det være, at lidt uvane og dovenhed, det kan udvikle sig hen over de 3 år, der er. Men igen, altså, man kan heller ikke generalisere, fordi der er masser af 3. G'ere, som er meget mere engageret end nogle 1. G'ere. Men hvis man sådan skal have det helt store billede, så kan man måske godt sige, at der kan være lidt mere engagement. Også lidt mere vildskab, lidt mere uro kan det også være for 1. G'ere. De skal lige lære, hvordan det er helt i gymnasiet. Det er bare vist. Tænker du, det kan have noget med deres kost at gøre i forhold til det? Det tænker jeg i høj grad. Ikke så meget om 1. eller 2. eller 3. G, men jævnligt så møder jeg jo elever, som kommer og siger, at jeg bliver altså nødt til at sætte mig ud, og jeg har ondt i hovedet, eller jeg er blevet svimmel, og jeg kan ikke rigtig være med. Og så siger jeg, nej, så sæt dig ud og tag stille rulle. Og så hører man, eller så hører jeg, hvad har du fået til morgen? Og så, der har jeg kun fået et glas vand. Og så siger jeg, okay, hvis jeg heller ikke har fået morgenmad, eller fået noget at spise, her hvor klokken er 10-11 stykker, så tror jeg også, jeg vil have ondt i hovedet, lidt svimmel og ikke rigtig kunne være så aktiv. Så kosten spiller i høj grad ind. Så altså, hvis du får alle elever til at spise en god skål havregryn, inden vi havde idræt fra morgenstunden af, så tager jeg så mange ting med, ikke mindst fra eleverne. Yes, tak skal du have. Værsgo.